Okay, vi prøver lige en gang mere. Jeg har ikke en ny cola, men der er stadig... For helvede alligevel. Okay, der er stadig noget i her. Så prøver vi lige. Nej. Deres majestæks kom op i min hals nu. Jeg hader brusen, det er derfor, det tager så lang tid. Gå. Jo! Og jeg bliver sur. Jeg føler, at det er 2 vinkler. For helvede alligevel. Ja, man. Den kommer lige med lidt. Den kommer lige med lidt. Jeg kan mærke, den kommer lige med lidt. Du skal ikke hoppe. Det her. 18 plus. Okay. Den kommer lige om lidt. Jeg kan mærke den. I can mærke it. I can feel it. Er du klar? Lige om lidt. Bare roligt, den kommer. Ja. Det kan også være, at jeg kommer til at slå en kæmpe skid i den. Det håber jeg ikke. Der samler så meget brus hernede. Samler så virkelig meget luft. Så slår en kæmpe skideri med det. Kommer lige Grunden med. til, det tager så lang tid, det er, at jeg hader brus. Det så det var nemt nok. Okay. Det er surt. Man kan høre det lidt, tror jeg. Nej. Hvad? Hør hvad? Hør det sidste. Hvor meget har du tilbage? Over halvdelen, tror jeg. Lidt under halvdelen. Bunden. Jeg er klar til at bunde den. Bunden. Også selvom det sidder i din hals. Bare bund. Kom nu. Du er nu en ordentlig mandemand. Min stemme der. Jamen, du er ikke noget bare mærkeligt. Åh. Og vi filmer på 2 forskellige YouTube-kanaler. Ikke også? Det var alt for den her video.